Tigisluaruyussuarit til Unnummut aallagaati tassama. Unnummut aallagaatissavарput Supro Show. Malunniit ulluinarni taaneqartartor The Supro Show. Verterivarpullu Nick Duelund Heilmann. Amma Vivi Sørensen. Unnussiorluarisi. Hej. Hej. Hvem er I? Vi er GU Jackass, og vi har lavet noget forskellige Jackass op på GU sidste år. Jeg hedder Troels Fred Magnus. Okay. Og jeg hedder Sæt Skifte. Mark Vistendal. Hvad så nu gør jeg Og 20. Jeg er 20 år gammel. Jeg er 19. Jeg er 19, men snart 20. Okay, godt. Hvordan er det så at gå på GU? Altså. Det er hyggeligt for det meste. Er det egentlig hårdt? Ja, der er lidt mange lektier engang. Ja. Hvad er det hårdeste år, synes jeg? Jeg synes, det var 2G. Det er sikkert. Der er mange lektier. Ret kedeligt. Ja. Der var der ikke så meget tid til at slappe af dengang. Nej, okay. Hvad er det, jeg hører, det der med 3. gear og 1. gear? Hvad er det for noget? Jeg har nemlig hørt et eller andet. Hvad for noget? Om et 3. gear. Bare fordi du er 1. gear. Ja. Jamen, vil du ikke lige fortælle noget om det? Jamen, vi tager os godt af 1. gearne, når de kommer. Vi er sådan rundt og vi viser dem, hvor toiletterne er, og hvor de kan finde vand og sådan noget der. Og så vasker vi den nogle gange, fordi nogle gange så kommer de beskidte i skolen, og det kan vi ikke have. Altså, det er en fin skole, vi går på, ikke? Ja. Altså, ligesom Vivi, altså. Nogle gange så kommer hun altså også lidt snavset i skole, så får hun lidt der, så det går nok. Men det er jo 1. gearnes egen skyld, altså. Men det lærer de jo, når de kommer op i 2. G, så er de ikke så beskidte, men i 3. G, så er de sådan nogenlunde. Så er de rene. Ja. G-umme, madamsol. 1. G, 3. G. Renner. 3. G, så nærlægger en på hjerteren 1. G, der er vel. Så imam saqqartaa sarlip tamakkugiisa. Renner der til en nosippa. Gå gruppebyggelig, så jeg kan sige alt. Så der går til at på nogle navne er blevet der kommer man ugiap i matot. Vi laver en pagt. Hårdpagt. Kan oktober millioner. Alligevel at allаарtartавут киунниартсил нэрт 1000 kroner til det mere som at du og nødt patsukket nu er jeg panittu nu er gavsølo Der er jo 1000 kroner på liv. ikke lige så gætsala Er det så derfor, du har så langt hår, Mark? Ja, jeg plejer at have meget kort hår, sådan et par millimeter, men nu har jeg sådan lidt stort hår her for tiden. Men det er egentlig meget godt. Det varmer lidt. Jeg er her til vinteren, var. Ja. Hvad så med dig, Troels? Er du også med i den pagt? Ja. Så det er også derfor, jeg har langt hår. Ja. Hvor mange er der i den pagt? Vi var 6. Vi var 6 nu, sæt så godt ud. Det er da spændende. Hvornår holder jeg op med at være 3. gear? Hvornår er det sidste skoledag for jer? Dimensionen. Den 19. Altså vores sidste skoledag, hvor vi har timer. Det er 30. april. Skal vi til at have læseferie. Så vi skal til eksamen i maj måned og juni måned. Så det bliver lidt spændende. Ja, det bliver det.
Hvad så det der Jackass noget? Hvordan startede det egentlig? Det var, da vi gik i 2G for et snart år siden. Der havde vi timer ude i skolen. Så var der et emne, der hed hjemmevideo. Hvad det? Ja. Hjemmevideo. Så prøvede at lave sådan en sjov film, eller hvad vi havde tænkt på. Ja, det var bare... Jeg bare tænkte, at vi ville lave noget. Tage røven på nogle folk. Unnummut besøg. Sama. Gium adortoput masaktredigiuput. Giungul angem adortlutik tema dagararsimagami hjemmevideo billugu. Der det sen noget navn til en narlo Jackass der simpelthen. Det der Jackass, hvad er det egentlig for noget? Man laver bare en masse mulige underlige ting. Finder bare på ting, man laver med folk, andre folk, eller laver nogle stunts, som vi så filmer, og så sætter sammen på vores computer, som vi redigerer på. Hvad Troels? Det var Jackass. Hvor kommer det egentlig fra? Jackass? Ja. Det er startet i USA, Ja. hvor nogle underlige folk besluttede for at lave en masse sjove ting. Så vi bare set det på fjernsyn på MTV. Så synes vi, det kunne være sjovt at selv at prøve at lave det. Jackass, det så TV'm atlagati tassiaq inui qan tinnaartun imma iliusaqarlut takutittagaat taataan imma inspirationerisima. Hvor mange personer var med i den Jackass-film, I lavede? Dengang 15 stykker, der var. Så er det 3-4 kameraer, som er med i byen rundt omkring. Så man går ned i kamera, der kan se. Ilai nammini biisut, taala dorfi biisa. Inu imma 15 mistaan ilaasimapput taa kamerat tasim assilissutit nammin pigiva taavat adorfi biisa. Take one.
Få en til at hjælpe dig. Det er altså ikke godt, man kan se de andre lige deroppe. Er I klar? Ja.
Ja. Det der med at filme, hvordan fik I hjælp af nogen? Eller Til at redigere, eller? ja, sådan noget? Det gjorde vi sådan set bare på Troelses computer. Som han havde et program, hvor vi kunne redigere film, så tog vi det bare derovre på computeren, og så redigerede vi bare, og så kom vi så ud med et produkt. Det var så Tagasit. Ja, vi tager gas på folk, mennesker. Hvorhen her i byen? Ja. Jeg tror det hele. Hvor vi kan komme til at filme. Hvor lang tid tog det egentlig? Det tog 3 dage. For at 4 filme dage. den? 4 dage. 4 dage. Ja. Så brugte vi næsten 2 dage til at redigere. Ja. Er det ikke? Nå. Fredag og lørdag. Lidt nu her. Det var lørdag. Vi lavede vist noget torsdag, og så redigerede vi til hele fredagen eller sådan noget. Er det ikke sådan? Jo. Så det var 3 dage, I lavede den? Og så filmede 3 dage. Ja, og så redigerede I en dag. Ja. Kun selv. filmiliornikunik لما نرسم الطدا رويلز كمبيوتر بروغرام يتقسم يمتعنا من كليبر تخلو البوسي بعد دابا filmiliornikunik уллупингас ингерласимава дава уллатаас гатитерлу البوسي. Hvad så? Hvad med jer? Laver I noget andet end at filme? I må da lave noget andet. Fritiden. Ja. Stå på snowboard. Okay. Stå på ski alpint. Nå ja, du har jo lige været ude at rejse. Ja. Hvor var du henne? Jeg var i Norge for at deltage i Danmarksmesterskabet. Hvordan gik det? Det gik meget fint. Jeg fik 4. plads 2 gange i første år i seniorrækken. Gække. Så det var meget godt. I klemme. Ja. Hvad laver jeg i min fritid? Nej, det er altså ikke Troels, men jeg træner for at blive stor og stærk til 3.G, og så laver jeg det der film der som hobby. Og ellers er jeg sammen med vennerne, spiller lidt med dem, sådan lidt brætspil og sådan ting og sager. Ellers ja, ellers går jeg på skole, så har jeg det rigtig sjovt der. Okay. Eller lidt det samme med det. Geoliv. Ja, så er der også geofester. Sungi femini. Troelsigaa snowboardaqarpugut. Sitten sisaqartartuuva naagimeeqqammerpoq qanamaafiaringerputit. Marlaria. Kikkala. Taava maakki trænerqarporo nukuttoorlungiasaamin. Taaval atuarfimmiittarlugu. Taaval ukutaman pingasunik geofestimittarsimassaq. Hvad vil I være, når I bliver store? Når jeg engang bliver stor, så vil jeg gerne være. Det ved jeg ikke. Det er ikke afklaret nu. Hvad skal I efter? I er jo færdige med EU nu til sommer. Vi tager et par fri år, tror jeg. Nu er hvad jeg vil. I klemme? مع انسانهم كنا على كثير أو قال أو سبعة Hvad med dig, Mark? Ja, når jeg bliver stor og stærk efter 3.G, så tager jeg forhåbentlig ned til Danmark et år på HHX og studenter bare et år. Og derefter så tror jeg, at jeg tager ud og rejse 1,5 år. Måske til Japan eller noget. Og lære et nyt sprog. Det lyder da meget spændende. Det var når jeg bliver stor, Troels. Stor og stærk. Den der. Det er cool. Pakugaanaka besat alliunik. Settigaar ingeniøringernerpaq. Maakki ukiataas tanmakkim HHXim ataareerlan imma nunarsa angalaarfigilaarlu Japanilaarlu. Ta Troels nalulaarpaa sussalerlan. Ukiu qassipinaq.
Ima Aaqqissuisut pula. Hvad griner du over mig? Ikke noget. Hvad var Troelsen sagde? Samfundsstæber. Fritidsforsker. Til dig selv. Jeg siger tak til jer. Og jeg når også på Larsen-Nagese. Duelund. Supro Show, der går det sagut. Duelund, der går sagut. Det der går danseshow liortet. Der skridt nok der går det nå i mig besøg Duelund. Атагиннарлуисигиннааққаммеққарси Supro Show. The Supro Show. Нериуппугут нуаннисарлуарсимасса сусиланикки. Unnussiorluarisi. Тигиллуарати. Unnummut такутатассарпут тассаавоқ Supro Show. Малунит уллуинарни таалеқартартоқ The Supro Show. Qanoqa. Unnummut тигиллуарати. Unnummut ааллагаати тассарпут тассаавоқ Supro Show. Малунит уллуинарни таанеқартартоқ The Supro Show. Unnummullu pulaartoqarpugut nik Duelund. Ataqarpuujorpa. Tigilluariussuaritsi unnummut aalлагаати тассиассамут атеқартумик Supro Show. Unnummut aalлагаатиннеқартусаавоқ Supro Show. Уллуинарни таанеқартартоқ The Supro Show. Unnummullu pulaartoqarpugut nik Duelund. Heilmann. Amalu Vivi Sørensen. Yes, atagin atagin isuginnaaqammeqparsi The Supro Show. массаккуллу силассақ. Silassa. Оқалуги. Supro Show we mutikilluarisi. Isiginnaarluariti. Unnummut aalлагаатитас ай куккурна. Good evening. Hi. God aften, Kalaallit. God aften. Kalaallit. Unnuk nuanni. Unnuk, nej. Unnummut. Qoyanaq. Oh. Supro Show. Supro Show. Supro Show. Arfiningom innaap 31 nilnaaqut unnuk arfippiassunut. Isiginnaarsinnaavaqput uagut stuutiarsoorpulaartoqartugut angupulaartuala. Ajo. Akarpa. Supro Show. Arfiningom januar 31 nilnaaqut arfippiassunut. Nut takusnaavaqsput ajorpa. Person ikke til at gøre det. Emilia Aaqqissuisut. Wow. Massak frozen ink til at gøre det. Det synes jeg der giver til at fyre. Du til at fyre sin idé så. Det går lige.
Welcome to the Supro Show. Frozen ink tattoo takusalaqarput. Frozen ink tattoo me kiliortortisinnaavutut taaval piercing illes. Kiliortortit. Iya kisi. Welcome to the Supro Show. Frozen ink tattoo mo kiliortortittarpimmut. Emilia qalasinik putatikkartunaq. Tikus. My milkshake brings all the boys to the yard and they're like, it's better than yours, damn right, it's better than yours, I could teach you, but I have to charge. My milkshake brings all the boys to the yard and they're like, it's better than yours, damn right, it's better than yours, I could teach you, but I have to charge. You want it, the thing that makes me Unnummut. Qoyanak.